Hej Jens. Hej. Jeg kan da se, at du ikke rigtig kan trække vejret. Nej. Nej. Ved du hvad, der er lige nogle værdier, jeg skal måle, ikke? Okay. Jeg måler lige din respiration, ikke? Jeg måler også lige din sat imens. Ej, du har godt nok kolde fingre. Ja. Jeg kan se, at sat er på 87, så det er meget vigtigt, at vi får tilkaldt en læge senere. Normalt burde den være på 95 til 100. Og respirationen kan jeg også se, den er på 24. Den burde være imellem 12 og 20. Nå Jens. Nu må du lige fokusere dig på dit vejrtrækning, ikke? Ja. Prøv at kigge på mig. Stille og roligt. Kan du trække vejret ligesom jeg gør? Dybe indåndinger. Er det bedre nu? Lidt. Prøv at lave det videre. Kan du huske de vejrtrækningsøvelser, vi lavede sidst? Nej. Nej. Prøv at tage dybe indåndinger. Sådan. Nu falder vi lige lidt til ro. Ikke op? Så er det. Nå. Det er 15 minutter senere nu. Og Jens har slappet hele af. Så Jens, jeg måler lige dit blodtryk, ikke? Ja. Og Jens har ingen trøje på, men Jens er meget blodfærdig, så vi gør bare sådan noget. Det normale blodtryk burde være på 120 til 80, men jeg kan se, at hos Jens, der er den på 141 til 86. Og det kan skyldes stress eller hans angst på grund af hans åndenød. Sådan. Så kan jeg også se, at du har en forhøjet puls. Den er på 110. Sådan. Du får lige noget vand. Så kan slimen bedre hostes op. Mit dansk er også noget. Er det bedre nu? Ja, lidt bedre. Kan du hoste slim op? Prøv lige at drikke noget mere, og så hoste rigtig igennem. Du får lige ja. Du får lige en serviet til at hoste i. Tak. Er det bedre nu? Nå Jens, jeg kunne fornemme lidt, at du gik lidt i panik. Ja. Ja, hvorfor det? Ja, men jeg tror, det er vejrtrækning. Så får jeg sådan der med sådan, går helt panik i mig. Ja, og så bliver det værre med at trække vejret. Ja, det gør det. Altså, er det en bestemt angst, du har? Ja, jeg synes, det er, når jeg skal spise, så sætter det sådan fast i luft. Nå. Så er det svært ved at synke. Ja.
Ja, jeg kan jo se, at du har tabt dig en del. Ja, Ja, det mad er ikke til at få ned. det mad er ikke til at få ned. Nej. Er det fordi, du bliver træt af at spise, eller? Ja. Nå. Ja. Altså, i forhold til din angst, Ja. der kan vi jo arbejde lidt mere på dine vejrtrækningsøvelser, Ja. sådan at du ikke føler dig så usikker i det mere. Ja. Ja. Og så har jeg noget med til dig, faktisk. At der findes jo nogle støttegrupper, hvor der er andre, som har KOL, som du kan mødes med. Ja. Så vil du måske også komme lidt mere ud igen, fordi du har jo ikke været så meget i dartklub eller noget mere, og det kunne jo være rart at komme ind i det igen. Ja. Ja. Er du okay? Ja. Skal du have noget mere vand? Ej, det er okay. Okay. Og så hvis det er, så kan vi jo også snakke med din læge om, at du bliver henvist til en psykolog måske, Ja. for at snakke med ham om det. Ja. Ja. Og nu sagde du jo, at du ikke spiser særlig meget. Nej. Altså, hvor tit spiser du om dagen? Det er en gang om morgenen, og Ja. så måske lidt eftermiddagsmad. Ja. Så nogle gange så er der en lille bid brød om aftenen. Mm. Altså, det kunne jo være rart, hvis du tager nogle små måltider, men bare flere hen over dagen. Ja. Fordi altså, jeg kan jo godt forstå, at du måske bliver lidt træt. Så det der er vigtigt er jo, at du forvalter din energi Ja. på den rigtige måde. Så jeg vil rigtig gerne hjælpe dig med at snakke måske med en diætist og en ernæringsassistent Ja. omkring, hvordan 5 eller 6 måltider om dagen kunne se ud. I forhold til, at du får de rigtige proteiner og kalorier. Ja. Så hvis du siger ja til det, så vil jeg rigtig gerne ringe til en diætist og ernæringsassistent. Ja, det lyder jo meget, Ja, men det kan vi da godt. det vil du gerne. Okay. Ja. Jamen så sætter jeg i hvert fald det i gang. Ja. Og så kan jeg se, at du har jo en iltmaskine stående her ved siden af dig. Ja. Ja, det er rigtigt, ja. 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 Har du den på hele tiden, ligesom din læge sagde til dig? Nogle gange så glemmer jeg den. Nå, men det er jo meget vigtigt, at du allerede får den på om morgenen, Ja. og også har den på om natten. Ja, Ja. det glemmer jeg nogle gange. Ja, det er ikke så godt, fordi det er jo derfra, din åndenød kommer så. Ja. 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 Men jeg kigger lige, hvad den skal være indstillet til, og om du får det, du skal have, som lægen siger, ikke? Ja. Så hvis jeg lige tjekker op her. Ja. Og du piller heller aldrig ved den, vel? Du drejer ikke selv op eller ned? Nej, det lægger jeg ikke sådan mærke til. Nej, det skal du nemlig heller ikke. Men jeg kan se, at den er indstillet korrekt. Det var godt. Ja. Og så får du jo også noget medicin. Det er rigtigt, ja. Er du klar over, hvordan du skal bruge det? Så forklarer jeg dig lige, hvordan din medicin den fungerer. Men det er rigtig vigtigt, at den lige får rettet sig godt op, så vi lige kan få ordentlig plads til lungerne, ikke også? Jo. Ja. Så tager du din medicin, og den får du lige rystet, for at være sikker på, at den er ordentligt fordelt. Så puster vi ud stille og roligt, ikke for hurtigt, men puster alt, hvad man kan, indtil man ikke kan mere. Så tager man sin medicin op til munden, og samtidig med at man trykker, så suger man. Ikke? Så det prøver du lige, og hvis det er svært, så finder vi lige en spacer frem til dig. Ja. Så hvis du lige retter dig rigtig godt op. Ja. Og så puster du ud stille og roligt. Og så får du den her, og så suger du. Hold vejret. Flot. Og så får du lige en tår at drikke. Fordi så fjerner vi lige de her medicinrester, du har inde i munden, så du ikke får noget svamp.
Hvordan synes du, det gik? Det gik okay. Det var det til at med at gøre. Det var godt. Og hvis du synes, det er svært, så kan vi få sådan en spacer til dig, så du tager op til munden, og medicinen sidder for enden på. Ja. Ja, så når man trykker på den her, så kommer medicinen ind i sådan et hulrum. Og så skal man lige trække vejret stille og roligt, bare et par gange ind i den her. Ja. Og så får man altid en medicin. Og man kan også få den med en maske til. Og der igen skal man også huske at skylle munden bagefter. Men der er det ikke nødvendigt at puste så meget ud, som man gjorde til at starte med. Okay. Ja. Men lad os prøve at se, hvordan det går med det her. Og så hvis du synes, det er svært, så kan vi få fat i en spacer til dig. Ja, det lyder som en god idé. Det er godt. Kan du mærke, at det har hjulpet dig lidt? Ja, det har virkelig hjulpet. Det var godt, Jens.